Vi skal prøve at se lidt nærmere på komplekse tal, hvordan man kan regne med dem, altså de forskellige regneoperationer, der er involveret med dem. Og det første, vi skal se på, det er, hvordan vi repræsenterer et komplekst tal. Og vi kommer til at se på komplekse tal, der har den her form. Hvor z det er det komplekse tal, og det bliver så delt op i to dele. En reel del a plus en imaginær del b. Så kompleks tal. Så har vi en reel del. Og reel, det er ligesom de reelle tal. Og så har vi en imaginær del. Og det skriver man på den her måde med, at man har den reelle del plus, eller minus, hvis det er en negativ imaginær del, i gange og så den imaginære del. Nogle gange bytter man også om på b og i. Og i, det er det her tal, som har den egenskab, at det er kvadratroden af minus 1. Og det ser mærkeligt ud, når man prøver at regne med det i første omgang. Men det vi egentlig skal benytte os af her til at starte med, det er, hvis vi nu tager den her størrelse i anden på begge sider, så er det med at have i i anden, skal have værdien minus 1. Så lige så snart vi ser noget med i i anden, så kan vi erstatte det med minus 1. Og hvis der kun står i, så ved vi ikke helt, hvad vi skal stille op med den, og så skriver vi bare den her kvadratrod minus 1 i stedet for. Okay, så I får lige at se nogle eksempler på komplekse tal. Det kan for eksempel være 3 plus 2i. Det kunne være et komplekst tal. Vi kan også tage en anden en, der hedder minus 4 plus 1i. Det vil man så egentlig ofte skrive som minus 4 plus i. Så lader et tallet være underforstået. Og jamen, vi kan også tage en med negativ imaginær del plus det skal være lige med 7 minus 7i. Så alt det her, det er eksempler på komplekse tal. Hvad kan vi så gøre med de her komplekse tal? Vi kan lægge dem sammen. Det er det, vi kalder addition. Og jamen, hvad skal man gøre? Hvis vi nu har et komplekst tal z1, der giver vi 3 plus 2i, og vi har z2, der giver vi 7 minus 4i, så kan vi være interesseret i at prøve at lægge dem sammen. Altså prøve at finde ud af, hvad er z i plus z2, eller z1 plus z2. Og den måde, vi bestemmer det på, det er ved at lægge den reelle del sammen. Prøv lige at se, om jeg kan. Få vist tingene her. Så det bliver 3 plus 7. Og så skal jeg så have lagt den imaginære del sammen. Jeg tager lige med anden farve. Så det her 2i plus, fordi vi lægger de to tal sammen, og så har værdien her over minus i, eller minus 4i. Og så mangler vi egentlig bare at regne de her ting sammen. Så får vi 3 plus 7, det er 10, plus, og så 2i plus minus 4i. I kan vi hive uden for parentesen, og så ender vi med at have minus 2i tilbage. Det vil sige, at vi egentlig kan slette det her plus. Så lige for at skrive det pænt tæt ved hinanden, så er 10 minus 2i. Det kan vi gøre med komplekse tal. Og komplekse tal har den egenskab, at tager du to komplekse tal og lægger sammen, så vil resultatet også altid være komplekse tal. Så det kan vi gøre her. Hvis vi skal skrive det sådan helt formelt, jamen så er, hvis vi siger z1, det er givet ved a1 plus b1 gange i
og Z2 er lig med A2 plus B2 gange I, så er summen af de to tal. Det er lige med de reelle dele, altså A1 og A2 lagt sammen, plus og så de imaginære dele, B1 og B2 gange med I. Det er sådan den helt generelle formel for, hvordan man lægger to komplekse tal sammen. Men det er selvfølgelig ikke nok, hvis man kan lægge ting sammen. Vi skal også kunne lidt andre ting med de her komplekse tal. Så vi kan egentlig prøve at tage det samme eksempel, hvor vi bare prøver at trække dem fra hinanden. Så hvis vi nu siger subtraktion. Altså vi vil gerne bestemme Z1 minus Z2. Og så gør vi præcis ligesom før. Vi finder værdien i Z1, altså det tretal her, og så skal vi trække værdien af den reelle del af Z2 fra, altså 7-tallet. Så vi får noget med 3 minus 7. Og så får vi 2i minus minus 4i. Så lige med at få styr på alle de her ting. Vi starter med 2i fra Z1. Så skal jeg så trække den imaginære del af Z2 fra, og den var så minus 4. Og regner man på det, så får vi minus 4 på den første del, plus, og så det der står herinde. Så har vi 2i minus minus, det svarer til plus, så vi har 2i plus 4i, altså 6i. Så trækker vi de her to komplekse tal fra hinanden, jamen så får vi også et komplekst tal. Så langt så godt. Så mangler vi at kunne gøre to ting. Vi mangler at kunne gange ting sammen. Eller multiplicere dem. Og det kan vi jo igen prøve at tage med et eksempel. Hvis vi har Z1, vi gerne vil have gange med Z2. Jeg kører bare videre med de tal, vi har set før. Så Z1, den var givet ved 3 plus 2i. Og her kan det virkelig godt betale sig at sætte parenteser og have styr på, hvad der hænger sammen. Så det her, det er Z1. Og så tager vi så Z2 her ved siden af. Og det var så 7 minus 4i. Og så er der ikke andet at gøre end at tage det fra en kant af og se, hvad resultatet bliver. Vi tager 3 gange 7. Jeg skriver det lige helt ud. Så har jeg 3 gange minus 4. Så plus 3 gange minus 4i. Så det var det her tretal. Så skal jeg sige plus 2i gange 7. Det var 2i herfra og 7. Plus, så havde vi 2i ganget med minus 4i. Nå, blev vi klogere af det? Vi slapper i hvert fald af med nogle af parenteserne. Så kan vi regne ud, hvad de enkelte dele giver hver for sig. 3 gange 7, det er 21 plus 3 gange minus 4 gange i. Det bliver så minus 12. Hvis fjerner lige det her plus. Og vi skal stadigvæk huske i'et. Så skal vi sige plus, og så det der står herover, ender med at være 14i. Og så den størrelse herover plus 2 gange minus 4, noget med minus 8, og så har vi i gange i, altså i igen. Vi er ikke helt færdige nu. 21 kan få lov til at blive stående. Så har vi minus 12i plus 14i. Det er med at være plus 2i, så minus 8i i anden. Men vi havde den her med, at i anden var det samme som minus 1. Så minus 8i i anden,
Det er det samme som plus 8. Og så er vi tæt på at have vores svar. Det er 29 plus 2i. Så sådan kan man gange to komplekse tal sammen. Vi kan også lige prøve at se på, hvordan det vil se ud sådan rent formelt. Hvis vi nu har sæt 1 gange med sæt 2, så er det a1 plus b1 gange i, a2 plus b2 gange i. Og så kan man faktisk finde ud af, jamen, hvordan passer alle de her ting sammen. Fordi den reelle del, det er så a1 gange med a2, og så minus b1 gange med b2 plus, og så skal vi have a1 gange b2. Og så a2 b1 gange i. Så hvis vi valgte at sætte tallene ind, så vi kunne få samme resultat, som vi har gjort herovre, bare ved at gange parentesen ud, så vil vi kunne få samme resultat her. Det gider vi ikke give os til nu. Men nu har vi styr på, hvordan vi kan lægge ting sammen, altså addition, så langt så godt. Vi har styr på, hvordan vi trækker ting fra hinanden, og vi kan gange ting sammen. Men så mangler der én ting lige nu, og det er division. Og den er en anelse mere bøvlet end multiplikation. Så den kommer vi lige til at tage i en video for sig selv.